Ny drone ST10. En perfekt udendørsflyver. Lige til at gå i gang med. Også selvom du ikke har fløjet drone før. Lad os lige tage et kig på, hvad der er nede i kassen. Udover dronen, så får du en 2,4 GHz sender, som du bruger til at styre dronen med. En engelsk manual og en lille dansk vejledning med alle de gode fifs og en oversigt over senderens mange knapper. To ben til at montere nedenunder, fire propelbeskytter til at montere hjørnerne, en lithium-USB-oplader, som passer en USB-port i den ene ende og dronens lithium-batteri i den anden. Og skulle du være uheldig at knække noget, så er der en lille pose med reservedele. Kører du dronen med kamera, så lægger det ved siden af, og det monteres hernede under. Mega smart! Lad os lige få bygget ST10'eren flyveklar en gang. Jeg starter lige med at komme de fire propelbeskyttere på plads. De klikkes lige så fint ind i hver sit hjørne. Så har jeg lige et frisk opladt batteri, jeg kører ind i bunden af dronen, sådan der. Og hernede under, der monterer jeg lige benene, et på hver sin side. Sådan der, så trykker jeg lige en gang i toppen for at tænde for dronen, og på on-off-kontakten for at tænde den på senderen. Gassen helt i top og tilbage helt i bund, så er jeg flyveklar. ST10'eren har en 6-akset gyve og altitude hold indbygget. Det betyder, at den selv holder højt i luften og er super stabil at flyve med. Jamen, der er jo i virkeligheden ikke ret meget at komme efter med drone ST10. Altså en drone i den her prisklasse med 3 hastigheder, loop-knap, nem at flyve og stabil i luften. What's not to like? Og så kan den da fås med kamera.